Aubergine. En grøntsag, der kombinerer fantastisk smag med imponerende sundhedsfordele. Hej alle, i dag dykker vi ned i auberginens verden. En grøntsag, der ikke kun er lækker, men også utrolig sund. Kendt som berenjener i Spanien og brinjal i Indien, har denne alsidige grøntsag vundet hjerter og maver over hele verden, hvor hver region har sine egne unikke opskrifter. Det fantastiske ved auberginer er, at de kan bruges i et væld af retter. Uanset om de er bagt, stegt, kogt eller syltet, formår auberginer altid at imponere med deres smag. Denne alsidighed gør dem til en fast bestanddel i mange køkkener verden over. Ja, du hørte rigtigt. Auberginer er ikke kun til det tyrkiske køkken. De bruges i en bred vifte af retter over hele verden. Dens unikke smag og sundhedsfordele har vundet folks hjerter overalt. Man kan roligt sige, at auberginen er en verdensborger. Fra Asien, gennem Europa og Afrika til Amerika, den har sat sine spor alle vegne. Dens skønhed ligger også i dens diversitet. Ligesom peberfrugter findes den i forskellige farver og former. Selvom vi oftest ser den i lilla, findes der også grønne, hvide og endda gule auberginer. Hver farve bringer sin egen karakter og subtile smagsnuance til køkkenet. Auberginen, der i rå tilstand kan have en let bitter smag, opnår en naturlig sødme og en behagelig tekstur, når den tilberedes. Madlavningens verden byder på et væld af måder at tilberede auberginer på, og hver metode lover en unik smagsoplevelse. Fra den lækre bangan bata til aromatiske aubergine curryretter og den cremede baba ganoush aubergine dip. Hver ret fremhæver den unikke smag, som auberginen bringer til bordet. Uanset om den grilles, steges, dampes eller koges, beholder auberginen sin smag og sine næringsstoffer. Dampning er en fantastisk måde at få mest muligt ud af auberginens smag og næringsstoffer. Auberginer er en god kilde til vitaminer og mineraler, hvilket gør dem til et yderst nærende valg. Fra C-vitamin, K-vitamin, B6-vitamin, thiamin og niacin til magnesium, fosfor og kopper, auberginer er en sand vitaminbombe. Lad os sammen udforske auberginens fascinerende verden. Vi vil se nærmere på dens forskellige sorter, dens ernæringsmæssige værdi og tilberedningsmetoder, der vil inspirere dig til at inkludere denne alsidige grøntsag i din daglige kost. Følg med os og opdag hemmelighederne bag denne fantastiske grøntsag og nyd dens unikke smag og sundhedsfordele. At dyrke auberginer er en sand kunst. Disse planter foretrækker varme temperaturer, veldrænet jord og masser af sollys. En mark fyldt med frodige aubergineplanter er et smukt syn. Hver kultur har sin egen fortolkning af auberginen, hvilket skaber en mosaik af smage og fremhæver dens alsidighed. Fra den italienske pasta alla norma til den mellemøstlige baba ganoush. Auberginen har fundet sin plads på middagsbordet verden over. Auberginen er blevet en global spise, der pryder menuer over hele verden og inspirerer til kulinariske mesterværker. Dens unikke smag og evne til at komplementere en bred vifte af smagsvarianter og ingredienser gør den til en uvurderlig spiller i den gastronomiske verden. Så næste gang du støder på denne beskedne grøntsag, så husk dens ekstraordinære rejse, der startede i Indien og i oprøret verden. Den er et bevis på, hvordan mad kan forbinde mennesker og bygge bro over kulturelle barrierer. Træsanie duren. Auberginens rejse fra Indien til resten af verden. Dette er historien om, hvordan en grøntsag rejste gennem tid og kontinenter og forbandt forskellige kulturer. Auberginens historie går tilbage til oldtiden. Selv i oldtidens samfund anerkendte folk værdien af auberginer, og den har sat sine spor i menneskets kulinariske historie. Det menes, at auberginer først blev dyrket i Indien. Bønder værdsatte denne grøntsags alsidighed og gjorde den til en del af deres landbrugs- og madlavningstraditioner. Der er beviser for, at auberginer blev dyrket i Indien for over 4.000 år siden. Den har været en del af det indiske landskab, og de kulinariske traditioner, der er forbundet med den, er blevet videregivet fra generation til generation. Gamle indiske skrifter nævner ofte auberginer og fremhæver deres betydning i indisk kultur og madlavning. Disse tekster giver et fascinerende indblik i, hvordan auberginer blev brugt i det gamle Indien, både til kulinariske og medicinske formål. Med tiden begyndte auberginen sin bemærkelsesværdige rejse fra Indien til Kina. Denne rejse, der blev muliggjort af aktive handelsruter og kulturel udveksling, tillod den at krydse grænser og udbrede sin kulinariske indflydelse. I dag har auberginen opbredt verden og er blevet en populær ingrediens i køkkener overalt. Fra den italienske melanzana eller parmigiana til den tyrkiske delikatesse imam bayıldı.
Auberginen har krydset geografiske grænser og er blevet en ægte global spise. Auberginens rejse er et bevis på, hvordan mad kan forbinde mennesker og bygge bro mellem kulturer. Den er en påmindelse om, hvor forbundet vores kulinariske historie er, og hvordan en enkelt grøntsag kan bringe folk fra alle samfundslag sammen. Så næste gang du nyder en lækker ret med aubergine, så tag et øjeblik til at værdsætte den rige historie og arv bag denne bemærkelsesværdige grøntsag. Auberginen har været på en lang rejse og har sat et uudsletteligt præg på verdens kulinariske kulturer. At dyrke smag, kunsten at dyrke få auberginer. For at sikre optimale betingelser for auberginens vækst og en rigelig høst, er det vigtigt at efterligne dens naturlige miljø. Auberginer er varmekrævende planter, der trives i et varmt og fugtigt klima. Når du vælger et sted at plante auberginer, er det vigtigt at sikre, at de får tilstrækkeligt med sollys i løbet af dagen. Regelmæssig vanding, især i de tidlige vækststadier, er afgørende. Det er vigtigt at opretholde en konstant fugtighed i jorden, men undgå overvanding for at fremme et sundt rodnet. Auberginer foretrækker frugtbar, veldrænet jord, der er rig på organisk materiale. Før plantning anbefales det at forbedre jorden med godt omsat kompost eller husdyrgødning for at øge dens frugtbarhed og dræningsevne. En mosaik af mangfoldighed. Auberginens farverige verden. Auberginens verden rækker langt ud over den velkendte lilla sort. Tag med os på en rejse for at udforske den rige palet af farver, former og størrelser, som denne elskede grøntsag har at byde på. Fra dyb lila til strålende grøn, snehvid, saftig gul og flammende orange. Auberginer findes i et væld af farver, der vil lyse op på enhver tallerken. Den lilla aubergine, den mest almindelige sort, er let genkendelig på sin glatte, mørke hud. Den har en mild, let sødlig smag og får en cremet konsistens, når den tilberedes. Men den lilla sorts popularitet bør ikke overskygge de andre auberginesorter. Grønne auberginer med deres let bitre smag er en fantastisk tilføjelse til krydrede retter. Hvide auberginer, sødere end deres lilla fætre, er lækre at grille eller stege. Gule og orange auberginer med deres unikke smag kan give et spændende pif til enhver ret. Udover variationen i farver findes auberginer også i en række forskellige former og størrelser. Fra lange og slanke til runde og ægformede, hver sort bringer sin egen personlighed til bordet. Lange, slanke auberginer, som den italienske sort, er perfekte til at skære i skiver, grille eller bage i ovnen. Deres aflange form gør dem ideelle til at lave aubergineruller eller tilføje til lasagne. Runde, små auberginer, ofte kaldet baby-auberginer, er værdsat for deres møre konsistens og er fantastiske at fylde. Deres kompakte størrelse gør det muligt at grille dem hele eller tilføje dem til gryderetter og curryretter. Indien, med sine forskelligartede klimatiske forhold, kan prale af en bred vifte af auberginesorter. Fra små og runde til lange og slanke, hver region i Indien har sine egne lokale favoritter. For eksempel har den runde, ægformede aubergine, kendt i Indien som Bangan, en mild, let sødlig smag og bruges ofte til at lave den populære ret Bangan Butter. De lange, slanke auberginer er derimod velegnede til stegning eller tilføjelse til curryretter. Uanset om du foretrækker den klassiske lilla aubergine eller ønsker at udforske mere eksotiske sorter, er der ingen tvivl om alsidigheden og tiltrækningskraften ved denne elskede grøntsag. Så næste gang du er på markedet, så vælg et par forskellige auberginesorter og åbn døren til en verden af kulinariske muligheder. Træsænieduren. Auberginhedsfordelene. Udover sine kulinariske kvaliteter, byder auberginen også på en række sundhedsfordele, hvilket gør den til et værdifuldt supplement til enhver kost. Lad os se nærmere på auberginens goder og forstå, hvorfor den er en sand sundhedshelt. Auberginer er et glimrende valg for dem, der ønsker at tabe sig eller holde vægten nede. De er kendt for deres lave kalorieindhold, hvilket gør dem slankevenlige. Uanset om du tæller kalorier eller blot er på udkig efter et nærende og kalorielet måltid, kan auberginer nemt indgå i din menu. Selvom auberginer er kalorielette, er de en god kilde til fibre, et vigtigt næringsstof, der ofte mangler i den moderne kost. Fibre fungerer som en skrubber for vores fordøjelsessystem, tilføjer bulk til afføringen og fremmer regelmæssig afføring. At inkludere auberginer i din kost kan hjælpe med at forhindre forstoppelse, forbedre den generelle fordøjelsessundhed og opretholde en sund tarmflora. Træsænieduren. Auberginen, en sand vitamin- og mineralbombe. Lad os udforske auberginens imponerende næringsprofil og afdække de sundhedsmæssige fordele, den byder på.
Lad dig ikke narre af dens enkle ydre. Auberginen er fyldt med essentielle vitaminer og mineraler, der spiller en afgørende rolle for at opretholde et godt helbred. Auberginer er en god kilde til C-vitamin, en potent antioxidant, der hjælper med at beskytte vores celler mod skader forårsaget af frie radikaler. Det styrker også immunforsvaret og hjælper kroppen med at bekæmpe infektioner og sygdomme. Udover C-vitamin indeholder auberginer også K-vitamin, som er afgørende for blodets evne til at størkne og for knoglesundheden. Den er også en god kilde til B-vitaminer, herunder B6-vitamin, der spiller en vigtig rolle i energiproduktionen, hjernens funktion og dannelsen af røde blodlegemer. Også når det kommer til mineraler, skuffer auberginen ikke. Den er en god kilde til kalium, et essentielt mineral, der hjælper med at regulere blodtrykket og understøtter muskelfunktionen. Den indeholder også magnesium, der er involveret i over 300 processer i kroppen, herunder regulering af blodtryk, muskel- og nervefunktion samt blodsukkerkontrol. Derudover indeholder auberginer mangan, et essentielt sporemineral, der fungerer som en antioxidant og spiller en rolle i knogledannelse, sårheling og kulhydratstofskiftet. Trisanioen. Auberginer for sundhed. Udforskning af fordelene. Nu skal vi fokusere på de imponerende sundhedsmæssige fordele, vi kan opnå ved at inkludere auberginer i vores kost. Fra hjertesundhed til blodsukkerkontrol og potentielle kræfthæmmende effekter, auberginen har noget at tilbyde alle. Hjertesundhed er af største vigtighed, og auberginer har vist sig at have en positiv effekt på det kardiovaskulære system. Kaliumindholdet i auberginer hjælper med at regulere blodtrykket, hvilket reducerer belastningen af hjertet og blodkarrene. For personer med diabetes eller dem, der ønsker at regulere deres blodsukkerniveau, kan auberginer være et værdifuldt supplement til kosten. Fiberne i auberginer hjælper med at bremse optagelsen af sukker i blodbanen, hvilket forhindrer pludselige stigninger i blodsukkeret og støtter et stabilt niveau. Selvom der er behov for mere forskning, tyder nogle undersøgelser på, at auberginer kan have kræfthæmmende egenskaber. Auberginer indeholder antioxidanter, såsom klorogensyre, der viser sig at have beskyttende effekter mod visse typer kræft. Er du stadig ikke overbevist om auberginens kraft? Vidste du, at den også er kendt for sine gavnlige effekter på hud og hår? Det høje vandindhold og antioxidanterne hjælper med at hydrere huden indefra, mens det rige indhold af vitaminer og mineraler fremmer sund hårvækst. Trisanioduren. Vi kan ikke tale om auberginer uden at dykke ned i Indiens rige kulinariske kultur. Fra de farverige og aromatiske retter i Nordindien til de krydrede og intense smagsoplevelser i Sydindien. Auberginen indtager en særlig plads i det indiske køkken og har glædet smagslyngende hos mennesker over hele verden i århundreder. Tag med os på en kulinarisk rejse og oplev nogle af de mest populære aubergineretter, som Indien har at byde på. Ingen kulinarisk odyssé med auberginer vil være komplet uden den legendariske Bangan Bharta. Denne mættende og aromatiske ret er intet mindre end røget most aubergine blandet med løg, tomater og duftende krydderier. Fans af syltede lækkerier vil helt sikkert nyde auberginesylte. Tilbæret med en blanding af sennepsfrø, bukkehornsfrø og et strejf af chili, vil denne auberginesylte vække dine smagsløg. Og selvfølgelig må vi ikke glemme alles favorit, aubergine raita. Denne forfriskende yoghurtdressing er det perfekte supplement til de aromatiske retter i det indiske køkken. Den er lavet med yoghurt, revet aubergine, spidskommen og krydderier, og er den perfekte afslutning på næsten enhver indisk ret. I Sydindien spiller auberginen en fremtrædende rolle i en række forskellige curryretter, gryderetter og tilbehør. Fra sambar, en krydret linsegryderet med grøntsager, til rasam, en syrlig og aromatisk sup, der er almindelig i Sydindien, tilføjer auberginens smag og tekstur til disse elskede retter. Trisanioduren. Ved afslutningen af vores udforskning af auberginens verden står det klart, at denne ydmyge grøntsag er en sand gave fra naturen. Med sin imponerende næringsprofil, talrige sundhedsfordele, kulinariske alsidighed og globale popularitet, fortjener auberginen virkelig titlen som superfood. Så hvis du er på udkig efter en lækker og nærende ingrediens, så tøv ikke med at række ud efter auberginen.